Velkommen til vores hjemmevideo. Nu vil jeg vise, hvordan man slås, okay? Det er ikke for taberen i den video, det er vi enige om, ikke? Hvad så? Skal jeg bare? Det var det rigtig fedt slåskamp, det her! Så tager jeg stress! Nej! Det er min tur til at sige noget! Nej! Det er really fedt at slås med det her. Altså, en ting jeg gerne må, og den ting jeg det er rimelig sjovt at slås med. Det er rigtig sjovt! Så, jeg skal lige tilbage i det. Men selvfølgelig så vinder jeg. Nej, jeg tager det. Jeg var så sødt svar til det her. Ej, det er mere mig, der er sådan snak. Sådan siger det bare. Det er mig, der styrer showet. Jeg skal leve. I kommer ikke op på skærmen. Det er mig, der styrer showet. Savner jeg også mig? Nej, der! De kan godt ikke mig. Sponsoreret af kongen, den seje og den høvlige mand. Vi ses næste gang. Ses!